Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen prøve at spille noget arena. Og det her, der er kommet sådan en ny sæson af det, kan man kalde det, hvor det er et andet pointsystem. Jeg ved ikke, om man kan trykke her. Detaljer, kan man se scoring, hvordan man får point. Okay, så får man point, sådan alle, man kommer til 25, top 5, 15 og vinder, og så vasker man for kills. Jeg har spillet tre spil arena i denne sæson, og det er lidt også en mission, om man skulle spille tre arena games. Så dem prøvede jeg lige hurtigt. Og jeg kan godt mærke, da jeg var nede, at selvom jeg spillede ret dårligt, så var folk ikke særlig gode. Jeg fik blandt andet et win med 15 kills, og det ligner ikke mig at få det i solo. Så jeg kan godt se, at folk var ikke så gode. Det var jeg heller ikke. Jeg bollede rundt. Det der er med mig, når jeg ser dem til at spille Fortnite, det er, der er mange, der godt kan lide at sidde og varme op inden. Det gider jeg ikke på. Så må jeg sgu dø. Jeg gider ikke sidde og varme op. Det synes jeg, det er lidt for tryhard. Men ja, vi prøver lige det her i dag, og så må vi se, hvordan det går. Lige nu der, jeg er kommet i Division 2, åbenbart. Jeg spiller det tre spil. Ja. Okay, så det er Open League, Contender og Champion. Jeg kan huske, det der Champion noget der, det var hvis man fik 300 point. Eller sådan noget i det andet. Det er noget flere point, man får den her gang, for jeg har 950, og jeg er der. Ish. Men det ser vi lige, hvordan det kommer til at gå. Jeg har ingen idé. Jeg håber, jeg kan få bare et win. Det kunne være fint. vi må se til det. Here we go. Som sagt, jeg ikke spillet i dag overhovedet, så yeah. Det er måske ikke den bedste ting at starte ud med det her, men nu prøver vi alligevel. Og jeg skal lige vende mig til det der med, at man får flere mats, og man kan have mindre mats, og man får liv på kills. Ja. Yeah. Og så vil det måske være smart at lande den sted stille og roligt, men det gør... Okay, Kevin er helt dernede nu. Jeg lander ikke stille og roligt. Jeg lander salt eller sådan noget. Jeg gider ikke, at jeg stille og roligt starter, man bare skal farme. Det er ikke sjovt. Jup, men jeg får flot match, det er rigtigt. Og der fik jeg lige fuld skjold, fordi jeg nakkede ham. Der er nogen, der skød med granat launcher. Fuck off. Som sagt, det er første game. Nej. Nej. Det er en dårlig undskyldning. Men det er første game. Super, det skal nok blive rigtig godt, det. det burde jeg klippe fra, men det gør jeg nok ikke. Hvor går den hen? Der. Okay. Jeg rammer ingenting. Det er første game. Ja, super. Næste. Og der er folk. Og jeg var der fra sidst. På 1 HP. Make du 1 HP. Tak. Var det ham fra sidst? Det ved ikke, om det var. Bare samme skin. Men den er jo flere, der kan have. Hvad nu? Hvorfor har alle det skin derpå? What the heck? Igen, jeg synes ikke, jeg rammer så færdig godt, men hvorfor spiller jeg det her? Et ting, jeg lige tænkte på, det er egentlig, hvad foretrækker I at spille med nu? Nu er, combaten, den er jo væk, og det var klart favorit shotgun hos de fleste, blandt andet mig. Så hvad foretrækker I nu? Pump eller tag? Fordi det er sådan, at jeg er så lidt i tvivl. Altså, jeg kan godt lige have en blå pump, for den kan one shot, men så når den skader 40 eller sådan noget, så er det også bare kæmpe irriterende. Så nogle gange der kan jeg faktisk bedst lige have den der den guld eller lille tag der. Ja, jeg ved det sgu ikke helt endnu. Super. Det finder jeg nok ud af på et tidspunkt, når jeg lige får dem prøvet i dag. Ej, der er en mere med det skin der. Hvorfor har alle den? Jeg kan høre ham, men jeg kan ikke se ham. Der var han. Jeg synes nok, jeg så noget. Hvorfor har alle det skin der på? Jeg synes, at skuden lige skyder lige forbi. Det er da lidt små irriterende. Der ramte jeg en.
Og der ramte jeg en. Altså! Den der kan man godt ske. Man kan godt se, at jeg lige skød ved siden af selv. Det er lidt uheldigt. Oh my god. Men altså, hvorfor rammer jeg ingenting med den her sniper lige nu? Det er det irriterende. Faktisk ret irriterende. Godt, man. Sorry for KS. Nå, han blev på ham. Han har traps! Og normal skar. Thank you. Det er jo ikke en gamer ham her, men det er som sagt, jeg kom til at choke, så er det sagt. Hvor fanden er han hen? Det er 40, 40, 40, 100. Åh, oh, fuck. Tak. Så den sidste. Reloader lige den her, og vi skal videre. Okay. Lad mig lige reloader den her, tak. Åh, super. Åh, fuck. Det er det sådan en, man, you hate to see it moment, det her. Nej, hvor er dårlig! Ej, det er jo det, jeg siger, jeg er en bot til det her. Jeg... Nej, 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 hvad laver jeg, hvad laver jeg? Det gider jeg ikke. Nej, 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 nej. Det snakker vi aldrig om igen, det der. Det er nu heldigt. Det er, yes, så skete ingenting. Ingenting skete der, nej. Og det er jo selvfølgelig uheldigt, at det lige sk... Ja, yes, det var der ingen, der så. Der er det, at... Yes... Ja, det kan jeg skal sige. Ah, det er dårligt. Nå, jamen, det hænder sådan noget for mig ret tit. Jeg lige choker til sidst. Det er lidt uheldigt. Nå, vi har fået sådan en loading screen her, for at klare nogle af de der challenges. Og jeg kan se, ved at kigge lidt rundt, at der er en battle star lige... Nu kan jeg selvfølgelig ikke vise musen. Den er lige på broen. Med den der lille båd, man kan se ned i vandet. Jeg kan se sådan en... Ja, en battle star, som er sådan lidt sløret. Så den skal vi nok lige lande i fælser. Til at besvare mit eget spørgsmål fra før, det der med, hvorfor alle havde det der dommerskin på. Jeg har lige nu kigget i itemshoppen. Det er fordi, den er simpelthen i itemshoppen, og det er nok derfor, at der er mange, der har købt den, og som gerne lige vil prøve den. Lige her. Ja. Jeg kan ikke sætte den. Okay. Det vidste jeg så ikke. Se, det er selvfølgelig uheldigt. Nå, okay, han havde heller ikke nogen shotgun. Det var. Ej, det er da også uheldigt, at det er en, der placerer den der. Det er sådan noget, der sker. Okay, super. Var det 28, den skadede i hovedet eller sådan noget? Hvad fanden? Super. Jeg ved ikke, om det var hovedet, men der skadede det ikke meget i hvert fald. Det er det, jeg havde ved pumpen nogle gange. Jeg skal dumt bruge min skud på, men... Men lige kigge igennem ketchupflasken, det er, så er det simpelthen... Så er det måske lidt dumt. Der rammer mig. Der var en. Ingen traps. Jo. For helvede, han har fået meget liv. Og der er en her, what the heck. Han var godt nok stille. Der er en bedre shotgun, han havde ikke en shotgun.
der kommer den her sådan, beacon. Det er lidt spændende. Fordi jeg håber lidt, at Greasy kommer tilbage. Jeg kunne godt lide Greasy. Det lagde lidt langt væk fra alting. Men det var en dejlig sted at loot. Og lande, og det var bare dejligt. Jeg kan godt lide det. Åh, oh, super. Det var ikke den, jeg ville over på. Thank you. Det er selvfølgelig uheldigt, når man gerne lige vil over på sin en boogiebomb, ikke boogiebomb, shockwave. Body body, I will protect you. Vi kom så langt, fuck. Ja, lidt beskyttelse får du. Jeg står og skyder på en boogiebomb, ikke boogiebomb, jeg skal også skyde på en mægtingsbad. Det vil du lade være med i det her. Så er der fandme også en bag ved mig. Jeg prøver at gøre folk en stor tjeneste. Skyder lidt på en mech. Så er der et andet begyndt at skyde på mig. Spyrer jeg den af, så vil jeg fandme snakke i ryggen. Jeg har det fint. I hvert fald lige op i Contender League. Så må jeg simpelthen få et win inden eller ej. Jeg mangler 200 point. Så det er vel et par games, er det ikke? Alt er for dårligt at klare mig. Det vil du lade være. Jeg har mange ting, jeg hader SMG. Ja. Pump gør sgu lidt mere ondt, når man rammer med den. Åh, ja. Jeg kan høre så mange mennesker. Fuck. Hvor er det? Og så går han igennem, super. Det giver god. Oh my god. Er der ro nu? Det er scrappy det her. Oh my god. Og så stikker han af. Tror måske det er ham fra før. Nej. Så er det ikke. Jeg er ved at skyde på ham her, som du kæmper mod. Det var ikke der noget. Sådan. Det er ham fra før. Du har intet liv igen, mate. Nu sikrer du fandme ikke af. Tak. Kunne du da lade være med de der en anden gang? Fuck, helvede. Det var ikke min shot. Det var ikke min shot. Oh my god, jeg kommer til at gå min pickaxe. Hvor meget liv har han? What? Jeg ramte ham da mere end det, gjorde jeg ikke? Men han fik selvfølgelig 3. Han havde 12 OP. Oh my god. Nu kan jeg have pickaxe, fordi at... Jeg gik over for min ære.
Jeg er jo nødt til at tage en mere, fordi jeg er jo ikke, jeg er jo ikke deroppe endnu. Men det er forhåbentlig sidste. Så må jeg da håbe, det ender godt. Og hvis ikke, så er jeg bare dømt til at være en bot. Og det ved vi også godt. Og kunne man godt håbe på, at det er win. Men ja. Ej, det er jeg ikke havde. Okay, hvor skader... Jeg ved godt, det er en grå tag, jeg har ikke, men den skader bare ingenting. Ui. Også guld, okay. Prøv at tænke at lande her. Og så lander man lige på minis, en slurp, en blå AR, en lille, en guld shotgun. Og så var der den her også. What the fuck? Og så kan man komme ind i hus, hvor der ikke engang er et våben. Altså, hvad fanden er det for noget? Og nu er jeg alligevel her, så vil jeg lige se. Okay, folk har været her. De har bare lavet en guldskal, ikke? Ja nok. Hvor det er, at den der er henne. Den gode kiste. Kan vi være en sted? Der er folk her, okay. Jeg rammer ingenting. Jeg skal bare ikke spille det her, mand. Jeg skal holde mig langt væk fra Fortnite. Jeg skal til at spille Sims eller et eller andet. Jeg rammer jo ingenting. Hvad fanden er det for noget? Jeg må også kunne bruge alle sine traps. Ja. Nå. Ja, den er low, den der mate, men okay. Vi kan skyde ud. Getting in. Ouchie. Det var meget godt heroppe, så jeg fik noget ud at push ham der. Det er der en grund til, jeg bare sniper mig i stedet for. Da da da. Tror jeg kan tage vores. Gud, jeg håber ikke det der. Fuck, det virker ikke. Au, du er stille. Okay. Thank you. Du her. Han har traps. Dem har jeg manglet. Jeg skal ikke choke igen. Nu. No. Not again. Gud, storm, man. Oh, my god. Jeg var... Jeg lyver ikke. Jeg var rigtig bange for, at jeg kunne choke det der igen. Det er set før i dag, at det hænder. Jeg tror, det kan ikke komme her, tilfreds med at snakke om to gange. Det havde jeg i hvert fald ikke været. Nå, helt bot var jeg det heller ikke. For det meste. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg kan prøve at sige. Det var meget sjovt at prøve lidt arena. Sådan virkelig prøve det. I stedet for bare lige hurtigt tage tre spil for at klare en challenge. Men ja, der er mange af jer, der efterspurgte det. Nu har jeg prøvet det. Om det bliver sådan noget igen, det ved jeg ikke. Tvivler lidt på det, så skal jeg have mange likes. Hvis jeg kan få 700 likes, det er rigtig meget, det ved jeg godt. Det har jeg fået 1 eller 2 gange før. Men hvis jeg kan få 700 likes, så skal jeg nok spille arena igen. Ellers så kommer jeg nok til det, i hvert fald ikke forløbig. For så skal det være, fordi I virkelig gerne vil se det. Ellers så bliver det noget normal Fortnite eller noget crazy for sådan ting. Ja, det må vi lige se på. Men i hvert fald, tak fordi jeg ser med på den her video. Hvis I kunne lide den, så må I gerne smide en like, som sagt. 700, det er målet, hvis I vil se mere. Og jeg må også gerne abonnere, hvis I allerede gør det. Yes. Det er lang tid siden, jeg har gjort det her, faktisk. Men indtil næste gang. Hvor er den henne? Det er simpelthen uheldigt, jeg ikke lige... Ej, det er uheldigt, det her. Nu bliver det pinligt. Der. Hej!